Det går for stærkt lige der. 0,40. Og det er i sådan et parti her, hvor hun bliver nødt til at tage sig god tid, være omhyggelig med tingene, Kuznetsova, i stedet for så smuldrer det bare for hende. Nede med 3 breakbolde nu. Og den laver hun også fejl på, Kuznetsova. Desperation. Er det en besked til Safina? Om at hun virkelig tror på, at hun kan vinde finalen. Safina. Dobbeltfejl i forrige parti på første point. Slår mere frit og ubesværet her. Hvor var det? Ej, hvor er det dejligt spil. Ser så nemt ud for hende, Kuznetsova, når hun kommer glidende op til de her korte bolde. Og det er lige præcis sådan en, mange af pigerne på turen har svært ved at håndtere. Det gør hun bare så mesterligt. Stærke ben. Nej. En perle af en forhånd. Holder hovedet koldt. Udfører missionen. Danser dejligt rundt om denne her. Og det betyder 2 sætbolde til Kuznetsova. Tager linjen. Bliver dømt god. Første overrule fra Cardelluni. Premier service. Hvor rammer hun bolden dejligt her på sætbolden. Og det er Savchenko, der starter med at applaudere her, hvor hendes elev har taget første sæt med 6-4 på 39 minutter. Ups. Behøvede det ikke at få. En på hatten der og går efter en ren vinder. God måde lige at komme videre på, fordi det var et lidt nervøst slag. Kan være. Et parti fra titlen her i French Open. Nu er hun Kuznetsova. Hun fører med 5-2 i andet sæt. Første point. 8. parti. Hun ligner en mester. Hun ser meget selvsikker ud. Tør at spille sit spil. 0,15. Dejligt afslappet, bevæger sig. Glimrende. Og en Safina, der er det var godt. Det havde ikke været til at bære, hvis nogen havde tabt det her point, Safina. Vi vil godt have lidt mere fra finalen her af Roland Garros. Der er musik i ketcher nu hos Kuznetsova. Ser ubesværet ud for hende.
Ja, der vil være tårer i øjnene på Safina. Det vil der sikkert også i øjnene på Kuznetsova, fordi hun er ny mester her på Roland Garros. Hendes anden Grand Slam titel. Og hvornår kommer reaktionen? Ja, det er ikke til at fatte. Der er mange, der har tvivlet på, om hun havde nerverne til det her. Det havde hun virkelig i dag. Holdt derop en sikker præstation. Og ja, det gør også lidt ondt i hjertet at se Safina på den her måde, fordi hun har spillet så fremragende tennis hele turneringen igennem. Det ville bare ikke i dag. Verdens nummer 1 mangler stadigvæk at vinde en Grand Slam titel. Reaktion her fra publikum. Kuznetsova var en fortjent vinder af dette års French Open. Ja, op til Larissa Savchenko og hele teamet bag Kuznetsova. Det er et stort øjeblik for dem. Alt det hårde arbejde, de har lagt for dagen alle sammen. Kuznetsova, der har kæmpet så hårdt for at nå til finalen, fik lidt luft her i dag. Hun viste, at hun er en meget komplet spiller. Kuznetsova, hun heldigvis kommer der en ny turnering næste år. I mean, you know, it's been so many years since I won a Grand Slam. It was US Open, and some moments it was that I didn't even believe I can do it again. And today it happened, and I think I can't realize how big is that. I'm still like normal. I'm still winning the match, you know. Did you think of the final that you had already played here and lost? Was that something in your head? Because you seemed so cool and relaxed and focused during this match. You know, today when I was coming on the court, I knew everything's going to be alright because I knew I was going to take it out of my head and just play my best game. It's the same feeling as before US Open final when I won. So I was pretty calm down, but really it was a big moment for me. And finally, a last word for your opponent, Dina Haas. There's something that you wish to express? Well, I mean, I'm happy that she's doing so well. She's number one. She's better than me at the moment, but today I think she was too tight. She had so much pressure on her, but I could bring my better game today. That's why I won, but I want to wish her best of luck. Merci. Thank you very much, Svetlana. Congratulations. En stor vinder, Kuznetsova. Hun var den af de to, der formåede at få sit bedste spil frem. Susanne Wang Cup hedder trofæet. Wang, der vandt titlen her på Roland Garros 6 gange.